Velkommen til Magento Brugerguides, præsenteret af Radar Softhouse. Sådan oprettes et produkt. For at oprette et produkt, vælg kategorien katalog og derefter produkter i topmenuen. Tryk derefter på tilføj produkt. Vælg nu produkttype. I dette tilfælde vælger vi Simple produkt. Tryk derefter på Fortsæt. Indtast herefter navnet på produktet. Og en beskrivelse. Det er også muligt at få en lille editor op her, hvis man foretrækker det. Og en kortere beskrivelse. Indtast et varenummer. Produktets vægt. En eventuel startdato og en eventuel slutdato på produktet. Og produktets status, om det er aktivt eller ikke aktivt. URL-nøglen er selve produktnavnet i webadressen og kan være anderledes end produktnavnet, eventuelt med lidt flere keywords, som for eksempel husk bindestreg mellem de forskellige ord. Vælg hvor produktet skal være synligt. I kataloget, ved søgninger eller begge dele. Vælg derefter fabrikationsland. Vælg nu Prices eller priser i venstremenuen og indtast prisen. Group Price eller gruppepris. Her kan vi vælge en speciel pris til en gruppe. Det kunne fx være en storkøbspris. En specialpris eller tilbudspris, og i hvilket tidsrum denne pris måtte gælde. Indtast eventuelt tierpriser. Det kunne være en speciel rabat, når man køber for eksempel 3 produkter. Vi giver 20% rabat. Og 5 produkter. Vi giver 30% rabat. Til sidst vælger vi momsgruppen. Altså om prisen skal tilføjes moms eller ej. Vi vælger taxable goods og tilføjer moms. Tryk nu på metainformation. Metainformation er den titel og beskrivelse, som fremkommer, når der søges på f.eks. Google og Bing søgemaskiner, og det er derfor vigtigt, at teksten er relevant. Tryk nu på billeder i venstremenuen. Her er det muligt at hente et eller flere produktbilleder. Jeg trykker på Browse Files
og vælger flere billeder ved at holde kontroltasten nede. Og trykker nu på Upload Files. Og billederne bliver hentet til systemet. Giv nu billederne et navn. Og vælg størrelse. Husk at trykke på Gem og fortsat redigering en gang imellem for at gemme produktet. Vælg nu lager i venstremenuen, og selve lagerdelen for produktet kan nu konfigureres. Vi kan vælge antal af produkter på lager, og selve lagerstatusen, om produktet er på lager eller ikke på lager, og det er de vigtigste parametre i lagerdelen. Vælg nu kategorier i venstremenuen. Vi vælger smartphones som kategori for dette produkt. Nye kategorier kan oprettes i topmenuen under katalog og kategorier. Man kan nu indtaste navn på kategorien, om den er aktiv eller ej, og en hel del yderligere parametre. Under relaterede produkter vælges produkter, der ligner vores aktuelle produkt. Det kunne for eksempel være dette produkt med varenummer 1A. Vi vælger relaterede produkter i venstremenuen, indtaster varenummer på vores relaterede produkt. Det kunne også være, at vi ønsker relaterede produkter med et bestemt sæt af egenskaber, og det kan vi også vælge her. Til sidst er der blot at trykke på Gem, og produktet er nu gemt og kan ses under produkter. Denne video er præsenteret af Radar Softhouse. Solid vækst til din online forretning.